hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Jeg er en offensiv målmand, en der tør komme ud af mit felt, især på dybdebolde, men også prøver at lære med at prøve mit spil og komme ud i feltet på indlæg. Så synes jeg, er en dygtig teknisk keeper. Ikke den største, men på både teknisk gribeteknik og mit spil med bolden. Jeg har altid troet på mig selv, så har jeg altid tænkt, at jeg skal nok komme, hvis jeg bare arbejder hårdt nok. Nora Sømmergaard, 15 år, keeper, Brøndby U17. Jamen, Nora, velkommen til klubhuset. Tak for det. Det sted, du kender rigtig godt, ikke? Jo. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Så hvad med bare at begynde, så længe tilbage, du kan huske. Hvor du voksede op hen? Jamen, i min yngste år, der voksede jeg op i Tostrup. Så jeg spillede egentlig bare en masse fodbold i haven og så videre, som helt, helt lille. Og så allerede som 3,5-årig, tror jeg, blev jeg taget herud. Fordi mine forældre også altid har spillet her, sådan, så var det egentlig meget naturligt. Så startede jeg her og spillede lidt hyggebold med, det var så faktisk en årgang over, fordi jeg var startet så tidligt, så der ikke var nogen hold på min årgang. Så jeg var nødt til lige at starte oppe, og så da der kom et hold på min årgang, så rykkede jeg så ned, og så har jeg fulgt med op lige siden. Så du var simpelthen, du startede så ung en alder, at du var for ung, så at sige? Ja, så jeg startede på, jeg tror faktisk, jeg startede på anden holdet deroppe, hvor så fik jeg bare lov til at starte tidligt, bare hygge mig med at spille bold, i stedet for at det skulle være hjemme i haven. Så selvom du boede i Tostrup, så skulle du herud og spille ja, Brøndby? Ja. Hvorfor? Hvorfor det? Jamen, mine forældre har altid holdt med Brøndby. Min mor har også altid boet her. Og så var det egentlig... Ja, de mødte hinanden i Brøndby, så det var egentlig meget naturligt, at når de også selv er kommet ud herude så meget, så skulle jeg selvfølgelig også herud. Dine forældre mødte hinanden i Brøndby? De mødte hinanden her i Brøndby, fordi de begge to spillede herovre. Det er altså en sjov ja. Historie. Hvad hedder det... flyttede du så også til Brøndby på et senere tidspunkt? Det var faktisk kun for 3 år siden, tror jeg. Så jeg har boet relativt længe derude, men altid spillet her. Hvad betyder det for dig, der med at være fra Vestegnen? Jeg egentlig tænker ikke så meget over det. Det er egentlig bare det, jeg altid har været vant til, så det er bare sådan, som det hele tiden har været. Og hvad med det at spille i Brøndby? Hvorfor er det noget specielt for dig? Man kan sige, at du har ikke prøvet andet. Men nej. Hvad er det, du godt kan lide ved at være herude? Jamen, jeg kan godt lide, at for det første den måde, vi spiller fodbold på. Den er offensiv måde. Og så kan jeg godt lide den måde, som der, altså, klubben bliver omtalt på, og det her fællesskab, der er, som man føler sig altid velkommen, og man ligegyldigt, hvem man er, så passer man ind. Og hvordan var det at spille herude i din unge år? Sådan noget hygge? Altså, det er det, når man er det var det jo, når man var helt lille, så det var bare en masse fodbold med vennerne, så bare blev lov til at give den gas, og så vi forældrene også fik lidt ro, når man... Og du er målmand nu, Nora. Ja. Har du altid været det? Op til U10, der var det sådan lidt on-off. Det var lige, hvis der manglede målmand, så tog jeg den nogle gange. Sådan. Men ellers så spillede jeg forspiller. Og så, ja, vil jeg godt sige, jeg var ved at ryge lidt af. Da jeg var på 9, og så fik jeg at vide, at hvis du skulle være god nok til at komme med, så skulle du være målmand. Så tænkte jeg, det synes jeg også er meget sjovt, så lad mig tage den. Man skal være lidt småskør for at blive målmand, skal man ikke det? Jo, det skal man. Men det er egentlig ikke så meget noget, jeg tænker over. Hvad så kom du ind? Så kom du ind og stod fast på mål. Ja. Kunne du så mærke, at din udvikling gik stærkt? Eller? Ja, men det er også, når man står der fast, så er det selvfølgelig klart, så får du... meget mere tid til det, og så udvikler du det selvfølgelig. Men også min far og min onkel har begge to været målmand på sådan en relativt høj plan, så de har også altid kunne hjælpe mig og guide mig til, hvad jeg lige skulle justere. Eller sådan. Hvad har det betydet at have den hjælp? Jamen, min far har jeg jo altid kunne spare med, når jeg har kørt frem og tilbage fra træning, eller fra kamp og træning faktisk,
hvad gjorde jeg godt, hvad gjorde jeg skidt og så videre, hvad jeg skulle udvikle. Og så har jeg egentlig bare med min onkel har egentlig bare snakket med os fodbold, når jeg lige har mødt ham. Ja. Og hvad med stadionet derinde? Når du så har været til træning herude, har du også været fast mand inde på stadion? Ja, det har faktisk været ret længe, ja. Allerede første gang, jeg fik lovagtigt. Så de kampe, som var tidlig nok til at kunne nå hjem i seng, der måtte jeg komme over, og så sidenhen er det blevet mere og mere. Og så nu er jeg der efterhånden hver gang. Hvorfor er det noget særligt for dig at komme derind? Jamen, altså, jeg har jo altid været herude, selvfølgelig har det altid været fedt at komme ind og se de store drenge spille, og det er jo det, man ser op til, der man gerne vil ind og spille selv. Nu spiller du jo, nu er du 17, du er årgang 2006, ja. Og rykket jo op her i sommer. Har du været tilfreds med din første halvsæson som U17-spiller i Brøndby? Jeg vil sige, det er gået over forventning, men selvfølgelig vil jeg stadig gerne have mere, og jeg vil stadig gerne spille endnu mere, men det må jeg jo tage med tiden, og så gør jeg så godt som muligt, og så håber på, at træneren vælger mig. Du skrev under på din første kontrakt med Brøndby i sommer. Ja. Var det et specielt øjeblik? Ja, det må man sige. Det var jeg rigtig stolt af. Det har sgu betydet meget, og det var en stor milepæl for mig. Og din familie var også stolt, kunne jeg forestille mig? Ja, det har de i hvert fald været, og de har støttet mig igennem det hele, så selvfølgelig var det også, når de har hjulpet mig så meget, og jeg ved, hvor meget det betyder for mig, så betyder det selvfølgelig også en del for dem. Ja. Og det var godt, du blev målmand, for du blev en dygtig en af slagsen, ja. Hvis du skulle gøre os lidt klogere på, hvad du er for en type målmand, jamen, vil du så sige? Jeg vil mene, jeg er en offensiv målmand, en der tør komme ud af mit felt, især på dybdebolde, men også prøve at lægge med på mit spil og komme ud i feltet på indlæg, og så, så synes jeg, jeg er en dygtig teknisk keeper, ikke den største, men på både tekniske gribeteknik og sådan nogle ting, og også og mit spil med bolden. Mm. Kan du lade dig inspirere af ham, der står, og du ser ind om søndagen på Brøndby Stadion med Særmansen? Det kan jeg sagtens. Han har mange af de samme træk, som jeg har, synes jeg, så det er 100% en, jeg kigger meget på. Når du sidder og ser på ham, hvad kan du så tage med? Han er jo, som du selv siger, han er jo heller ikke den største målmand, men gør det sgu meget godt. Ja, men altså, jeg kigger meget, fordi her på det seneste har jeg prøvet at udvikle meget på at være mere offensiv på indlæg og så videre, og det synes jeg, han er rigtig dygtig til at komme ud og god i sin timing og sådan noget, så det er også noget, jeg kigger meget på. Ja. Hvad betyder det for dig som målmand i masterclass her at se, at der rent faktisk også er en vej op til førsteholdet i Superligaen? Selvfølgelig er det en fordel, som jeg siger, sådan noget fedt, at man kan se, at der er faktisk muligheder, men jeg har altid troet på mig selv, så har jeg altid tænkt, at jeg skal nok komme, hvis jeg bare arbejder hårdt nok. Men har du kunne mærke, nu har du jo altid været her, men der er mange af dine holdkammerater, som er kommet til lidt senere. Ja. Men har du kunne mærke en forandring, efter at der ligesom er begyndt at blive brugt flere unge spillere på førsteholdet? Ja, men nu ved jeg ikke, om det også kun det også har noget at gøre med, at når man bliver ældre, så kommer der flere til. Men jeg føler, at de seneste år, der er kommet endnu flere til, og det virker til, at det bliver mere attraktivt at komme her til. Mm. Så det tror jeg helt klart. Hvem kigger du ellers på, når du nu er færdig med at se video med Mads Hermansen, hvem vil du så sætte på for at blive inspireret? Jamen, så tror jeg, vil kigge efter noget tysk, noget Neuer, Testik måske, Ederson også, tror jeg. Det er nogle af de tre, som jeg kigger sådan allermest på. Hvordan arbejder du med målsætninger? Lange og korte? Jamen, lidt begge dele. Det vigtigste er jo på den lange bane, og så selvfølgelig må jeg tage de støb, jeg nu kan tage, og så må jeg tage det derfra. Så hvordan nu kigger du ind i en halv sæson mere som U17-spiller? Har du så sat dig nogle mål for, hvad du gerne vil nå? Jamen selvfølgelig, jeg vil gerne spille fast. Uanset hvem der er der, så vil jeg selvfølgelig gerne spille fast, og det vil jeg egentlig gerne kunne. Det var selvfølgelig også et mål i sidste halvår, men det er et af dem, jeg har sat mere fokus på nu. Og så egentlig bare, nu har vi jo en dygtig målmandstræner ude også, som kan hjælpe os, så det er egentlig bare klø på. Han skal nok hjælpe os godt på vej. Ja. Du spillede, hvor mange gange var det, vi blev enige om, du spillede i efterhånden? 6 ud af 13, tror jeg. Ja. Så I har jo ligget rimelig... Ja, det er rimelig lige, ja. Rimelig lige. Der er også mange dygtige unge keeper i masterclass. Er det med til at skærpe jer? Det er fordi, billedet har været lidt det samme på 19-holdet, hvor de også nærmest har stået 50-50. Ja, helt klart. Det både når man, altså,
når man træner op, så kan man altså så kan man stadig følge med de keepere, der nu er, men også stadig bliver presset hårdt, og det samme, så kan man hjælpe dem nedfra. Så jeg synes ikke, at altså, jeg synes, det er godt, så kan du blive presset, men du falder ikke igennem, og de andre ældre keepere tænker ikke, ej, han er dårlig, ham gider jeg sgu ikke lige have med. Så det, jeg synes, det er et godt sundt miljø. Og du har også trænet med op og været med U19-holdet? Ja, det har jeg været nogle gange, ja. Hvad betyder det for den, for den daglige udvikling, så at sige, at man også kan have mulighed for at træne op? Jamen, det er selvfølgelig dejligt at prøve sig af, for nu kender man ligesom sit eget hold, og så vil man egentlig gerne se, kan egentlig godt følge med på et højere niveau. Mm. Så det synes jeg er en meget fin mulighed. Hvad er din største drøm som fodboldspiller? Jamen, altså, så, siden jeg var helt lille, var det at komme herind. Og så har jeg tænkt bare at tage den derfra. Min største drøm og det vigtigste for mig, det er bare at komme ind på Brøndby Stadion og spille, og så ligesom se, hvad der skal ske derefter. Har du også kunne lade dig inspirere af nogen, altså sådan en historie som Jobbes? Ja, det kunne da være meget fedt at lave en Jobbe-historie. Det ville da være dejligt. Det siger jeg ikke noget tak til. Han var også fra Trostrup, jo. Præcis. Faktisk. Ja, okay. Det kan være, vi har en Jobbe på mål om et par år. Det håber vi. Ja. Fedt, Nora. Det var, hvad jeg havde, så tak, fordi du var med her. Nu skal vi have ni hurtigt. Det skal vi.